Wow. It's emotional. Mm. No. Mange mennesker. I dag er det søndag den 14. januar 2024. Hendes Majestæt, dronning Margrethe den anden, er abdiceret. Jeg vil på vegne af kongeriget sige dronning Margrethe en dybtfølt og hengiven tak. Tak for at løfte arven, pligten og ansvaret. Tak for at forbinde os til fortiden og forberede os til fremtiden. Tak fordi de gjorde den umage og meget mere til. Vær dronning og vær konge er et led i en mere end 1000-årig kæde. Når den ene træder tilbage, står den næste klar. Og den kronprins, der nu bliver vores regent, er en konge, vi kender, en konge, vi holder af, og en konge, vi stoler på.